når man kommer her, så føler man sig bare med det samme i gode og trygge hænder. Det er jo ikke, der sidder jo ikke 20 personer og venter ude i venteværelset, og det er jo ikke noget med, at folk skynder sig og skærer en igennem, fordi at den næste skal på briksen. Her der bliver der taget tid til dig. Her der bliver der vist omsorg for den gravide og ægtefællen eller kæresten, partneren, whatever. You get a very personal feeling here. Super personlig. Ja. De ved, hvad de snakker om her. Ikke? Altså, det kan man bare mærke. Det er garvede mennesker, der ved, hvad de snakker om. Og som har en ekstrem, fantastisk, menneskelig forståelse og empati over andre mennesker. Altså, det er sådan, det er virkelig dejligt at komme her. Very calming environment. Jamen, da vi havde Billy med til scanning, der tror jeg, at det virkelig gik op for Billy, at der ligger noget inde i mors mave. Altså, det er ikke bare for sjov, at vi siger, at nu skal hun have... Yeah, I think it's difficult sometimes for kids to understand that there's actually a baby in there, right? So I think it's just, for her, it kind of gives her a bit of, just a better understanding of meget bedre forståelse. Og da hun hørte hjertelyden, så var hun sådan helt... Det gik virkelig op for hende. Og efterfølgende har hun været ekstremt sådan bevidst om, at nu er der noget inde i mors mave, og hun sådan efterfølgende har altså hele tiden krammer maven og kysser maven og snakker til baby og du ved, altså snakker om, må jeg hjælpe med dit og dat, når han kommer ud og alt det der, ikke? Ja. We're lucky enough to be able to kind of show these 3D, 4D images because my parents were overseas, so when I could send that to them, it's just something very special for them to see. And then, they could also see the similarities. He has your nose, or so I think it's just such a special and fortunate thing to be able to do. And it's so crazy. Yeah. Jamen, det var faktisk Rikke, der foreslog, at Billy skulle komme med til en scanning. Jeg vidste ikke, at det overhovedet var muligt, og at man måtte det, og at det var en god ting. Så det var Rikke, der sagde, at det er faktisk rigtig godt for de der store søskende at komme med ind og opleve, at der er noget inde i mors mave. Så det var Rikkes forslag, og det altså... Worked out really well. Ja, for søren. Altså, det var helt fantastisk. Efterfølgende har Billy været meget mere bevidst om, hvad der er, der foregår. I think she just has a really much better kind of grip on what's happening, and I think now it's changed Billy's behavior a little bit actually, hasn't it? She's a little more caring and a lot more careful. Som om hun tager lidt mere ansvar. Jeg skal være storesøster. Yeah, that's true. Er det ikke rigtigt? Yeah, that's so true. Yeah, she's just managed to get her head around it and someone in there. Og det gjorde hun ikke før den scanning så meget. Der var hun sådan lidt, du ved. Vi sagde jo, hun skulle være storesøster, men du ved, ikke? Men efter hun ligesom kunne se, der lillebror ligger herinde, nu skal han bare blive stor og stærk, og så kommer han ud. Så har det virkelig ændret hele hendes måde at være omkring maven på. Og nu glæder hun sig til at være storesøster.